Okay. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der får I 10 facts om mærker. Fact nummer 1. Fra 2012 til 2013 var det mest solgte mærke bålmærke 3. Der blev solgt 5.914 eksemplarer. Fact nummer 2. De officielle strygemærker kom i 2011. Fact nummer 3. Der er lige nu kun 22 mærker hos FDF, men der er 25 steder, de kan sidde. What? Fact nummer 4. Der er et landslejermærke for hver landslejer. Se det her. Fact nummer 5. 55 grader nord har lavet en guide til, hvor på skjorten de forskellige mærker skal sidde. Se selv her. Fact nummer 6. I takt med, at den nye skjort blev vedtaget i 2010, blev mærkerne ændret fra stof til plastikperler. Hjælp! Fact nummer 7. Arr, landkrabber! Det firkantede dolkemærke kan kun fås i rød. Fact nummer 8. Plastikperlerne holdt desværre ikke så godt. Så i 2016 blev alle perlerne lavet til metalmærker, i stedet for kun at være fra 6 til 10. Fact nummer 9. Røgvinderrapporten har deres eget mærke, og det kan købes på 55 grader nord. Og hvis I vil se, hvordan man tager mærket, så klik her. Fact nummer 10. Nogle af mærkerne i FDF var engang trekantede. Her så vi nogle af dem. Det her det er brandsværnmærket, så er der naturjagttagelse, 40 km og atletikmærket. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan lave 10 ting om, så må I meget gerne skrive en kommentar. Og så husk at følge os på sociale medier. Vi har en Instagram. Og subscribe til vores kanal. Tryk på klokken, så får I notifikationer. Hej.